Jeg har heller ikke fået sovet ret meget her til sommer. Igen på grund af dårlige beslutninger. Det er fordi, jeg ved ikke om I nogensinde har prøvet at falde i søvn, når der er en myg i jeres soveværelse. For det har I ikke. Fordi myg, de suger ikke kun jeres blod. De flyver lige rundt om jeres ører i 4-5 timer først. Som om blodet bare smager bedre, når du er stærkt irriteret. Altså... Og det er jo den lille bitte lyd, myg, de laver, der er det værste ved dem. Er det ikke rigtigt? Altså, hvis man har en nabo, der holder tramperfest hver torsdag, fredag og lørdag. Det er jo nemmere at falde i søvn til lyden af Randers Cowboys, end det er lyden af en myg, der bare laver audio drive-by på dig hele natten. Den der famøse lille lyd, I kender den godt alle sammen, ikke? Ja, I har lige lagt jer på puden. Ja, der er gået 30 minutter eller sådan noget i det der dejlige stadie, hvor I er næsten bevidste og næsten ubevidste. Og så kommer lyden bare ind fra højre. Jeg tror godt, I ved, hvad jeg mener nu. Det er...